Mange prøver det i øjeblikket. At sidde i et hus, de ikke kan få solgt. Er det prisen, det er galt med? Er det det gamle køkken, det manglende værelse eller noget helt fjerde? Og man gør ikke noget ved noget, for så bliver det jo bare endnu dyrere. Men det kan omvendt også være en dyr løsning at sidde i huset på nu andet år uden interesserede købere, der banker på døren. Det er der nogen, der gør op med hos Puma, Gulve og Gardiner i Odalsparken. I medierne hører man meget om det her med, at det er priserne er for dyre og husene er for dyre. Men jeg mener faktisk ikke, at priserne er det vigtigste for boligmarkedet. Det er der flere grunde til. Altså for det første, så er, når folk køber en bolig, så er det ikke prisen, man sådan tager udgangspunkt i. Så er det jo, hvad man kan koste at sidde i huset i måneden. Det vil så sige, at man regner ud for, hvad kan man sidde for, og på den måde så regner man ud for, hvad priset det kan koste. Og i øjeblikket der er boligbyrden på et lavt niveau, den næsten nogensinde har været, så det kan jo ikke være et dårligt tidspunkt at købe hus på, for det kan ikke, stort set ikke blive billigere at sidde i huset. For det andet, så når folk køber et hus, så er det jo ikke prisen, man kun køber, så er det jo størrelsen på huset, beliggenhed på huset, indretning på huset, og alle mulige andre ting, der spiller ind. Så prisen er jo ikke det afgørende for, om folk køber. Folk køber jo sjældent geografisk forkert sted, hvor man helst ikke vil bo, bare fordi huset er billigere der. Og folk med tre børn køber ikke et hus med et værelse, bare fordi det er billigt. Og så er der en anden ting, som jeg synes, man mangler i medierne. Det er også, at der kommer i gennemsnit kun 10.000 nye førstegangskøbere på markedet om året. Og hvis der bliver solgt 50.000 boliger, så vil det jo sige, at der 80% af køberne er faktisk folk, der har noget i forvejen. Og for folk, der har noget i forvejen, at prisniveauet jo ikke så vigtigt, for det, de skal give for deres næste bolig, får de jo bare mere eller mindre for deres egen bolig. Og så er det jo lige vidt. Så alt det her snak om priserne er simpelthen noget, der er, jeg ved ikke, hvor det er kommet fra, men det er egentlig med til at holde boligmarkedet nede, fordi man får fokus i medierne flyttet over på noget, som det slet ikke handler om. Men der er vel også noget, der har ændret sig i set i forhold til, at for 5 år siden, der kunne man næsten sælge hvad som helst. Det er der rigtig mange, der tror, at i dag kan man også sælge hvad som helst. Og hvis så man i medierne hører, jamen dit hus det er for dyrt, og det er derfor, du ikke kan sælge, jamen så er der mange, der måske ikke tør at gøre noget ved huset, for så tænker man, så bliver det jo endnu dyrere, så bliver det endnu sværere at sælge. Men der er man nødt til at prøve at vende den om, og så prøve at tænke på, at jamen, køberne i dag er helt anderledes. Og helt nye undersøgelser viser jo, at 80% af køberne vægter standen af deres nye bolig som vigtig eller meget vigtig. En anden undersøgelse viser for nylig, at 85% af køberne er ikke interesseret i det, der hedder håndværkertilbud. Det vil sige, at sætter man et hus til salg, som ikke er renoveret, jamen så har du på forhånd fravalgt stort set alle køberne. Og så er chancen for, at lige netop dit hus bliver solgt jo ekstremt lille. Men der er vel også en angst for det her med at sige, men så skal man have et nyt køkken. Hvad nu, hvis dem, der skal købe huset, ikke kan lide det køkken? Jamen det er jo det, der er jo utroligt ejet i Danmark, fordi at 90% af danskere køber produkter med de samme udseender. Det kan godt være, at der er forskellige kvaliteter, men udseende er det samme. Altså bare, lad os nu tage køkkener for eksempel. 90% af alle køkkener, der bliver solgt i Danmark, det er hvide køkkener. Så hvis du sætter hvidt køkken i et hus, jamen så henvender du dig jo til 90% af køberne. Og så vil jeg så sige, at de sidste 10%, de kan leve med det. Det vil sige, at du mener ikke, det er nok længere at bage nogle boller og flytte tørstativet? Det gælder om at få en køber til at forælde sig i sin bolig. I dag der sidder køberne hjemme i sofaen med computeren i skødet, og så sidder de på internettet og frasorterer alle de boliger, der ikke ser spændende ud. Hvis du vil sælge et produkt, om det er en bil, eller det er en bolig, eller hvad det er, så skal det servere sig selv lækkert. Må gerne til at være til en god pris, men hvis du har et produkt, der ser lækkert ud, og som stadigvæk er en fornuftig pris, jamen så har du alle chancer for at få solgt. Det er jo helt individuelt fra bolig til bolig, hvad der er behov for. Nogle enkelte boliger, der er det meget, meget lidt, der skal til. Det kan man jo også se i de nye tv-udsendelser, der kører i øjeblikket. Der er jo rigtig mange, som egentlig måske godt ved, at de er nødt til at gøre noget for at få solgt, men de kan ikke overskue, hvad skal man gøre, hvilke produkter skal man bruge, hvor meget skal man lave osv. Og der kan man simpelthen henvende sig til os, og så kan vi simpelthen komme ud, og så kommer vi med nogle idéer og forslag til, hvad vi mener, der skal til. Og så kan man ud fra det simpelthen gøre sådan, at huset simpelthen bliver salgsbar. Men I har vel også alle muligheder med alle de forskellige ting, kan man sige, I har i huset? Jamen altså, vi har jo alle produkterne. Vi kan jo lave alt, hvad der hedder med håndværksmæssigt ligegyldigt af, hvad det er, der skal laves. Så det er jo rart for folk at kunne nøjes med at snakke med én person herinde. Vi har rigtig mange kunder, som så måske holder lidt igen også, fordi de kan ikke overskue, skal bo i et byggeråd. Men der har vi simpelthen aftale med rejsebyråer. Det vil sige, at vi kan sende folk på for eksempel 14 dages ferie på Gran Canaria. Imens vi laver hele boligen, det vil sige, så kommer de hjem, når boligen den er færdig. Der er jo også nogen, der gerne vil være med til at lave noget af det, og det er selvfølgelig også helt i orden. Men der er flere og flere, der vælger den her løsning, fordi jeg gider ikke at have noget med det, jeg vil bare væk, mens I bøvler med det, så vil jeg komme hjem, når det hele er færdigt. Men vil de fleste mennesker ikke tænke, det er en stor risiko at tage og investere mange penge i noget, man skal med? Jo, men man skal jo netop se det på det som en investering. En investering, der tjener sig hjem igen på de huse, der pludselig bliver solgt og til en bedre pris. Hvis nu man for eksempel har et hus, der er til salg til 1,5 millioner, som virkelig trænger til en overhaling, så bliver man typisk budt 1,1-1,2 måske, hvis man er heldig. Offer man for eksempel 200.000 på sådan et hus og sætter den til salg til 1,7,
så viser det sig bare, at så bliver folk måske budt 1,6. Og hvis man bliver budt 1,6 og sælger den til det, trækker de 200.000 i renovering fra, så er vi nede på 1,4. Så har man jo tjent 200-300.000 skattefri kroner ved at lave en investering i huset. Så det kan sagtens betale sig. Der er jo et andet aspekt i det her også, og det er jo også, at der er rigtig mange boligkøbere, som ikke efterfølgende kan få ud og låne pengene til at renovere. Så for dem vil det også være en kæmpe fordel at overtage et hus, som er færdigt renoveret, fordi så kan de få det finansieret igennem kreditforeningslån. Så man kan sige, for sælgere, de får solgt huset til en bedre pris. Købere, de får noget, de kan få finansieret via kreditforeningslånet. Mælerne bliver glade, fordi de kan få solgt huset, og jeg bliver glad, fordi jeg kan selvfølgelig få lidt arbejde også. Så det er jo en win-win for alle parter, det her. Og så er der så nogen, der så siger, jamen, vi vil ikke ud og bruge pengene her nu. Men det behøver man heller ikke med vores nye koncept, fordi vi laver simpelthen renovering for folk, og så betaler folk ikke for renovering, før huset det er solgt. Gennemsnitsliggetiden i dag, når man har hus til salg, den er cirka 10 måneder. Den er væsentligt kortere for de attraktive huse, og den er meget længere for de huse, man ikke gør noget ved. Og vi finansierer simpelthen renoveringen i de første 12 måneder, og hvis huset ikke er solgt for 12 måneder, så kan vi så tilbyde folk et lån udenom banken og alt muligt andet. Så der er ingen risiko for sælger, ikke andet, man risikerer, at huset bliver solgt.